i studiet hos os, stadigvæk politisk analytiker her i Danmarks Radio, Ask Rostrup. Ask, du har lovet os jo at placere, ja det bliver jo så ansigterne af alle partiformændene på en politisk skala, sådan at vi kan få styr på, hvem ligger hvorhenne, når vi snakker om det her store venstre til, til højre i dansk politik. Og for, jeg synes, at vi kan starte med Pape. Søren Pape Poulsen. Som jo sagde for nylig, jeg flytter partiet længere til højre. Ja. Og det... lad os da tage ham på ordet og så sige, at det gør han. Så han skal ligge i en dansk optik. Det er jo meget vigtigt at gøre, og det er klart. Så skal han jo ligge pænt ud mod det. Du siger bare stop, når jeg når dig til. Nej, var det sjovt. Nu bevæger jeg så langt nogle whiteboards, og jeg siger stop der. Det er rimelig langt ud, jo. Ja, det synes jeg. Jamen, den næste, der dukker op, er... Det er jo Johanne. Ja, Johannes der blev bare stående altså. Tue, ikke? Det er, længst, det er lige der i bunden af den røde streg. Du kommer ikke ret meget længere til venstre. Du kommer ikke længere til venstre i Danmark. Nej. Hun hænger der. Pia Olsen Dyhr ud til Søren Pape Poulsen, altså med undtagelse Johannes Schmidt, Uffe Elbæk og Anders Samuelsen, så er det en det inden for rammen af en midte. Men de tre andre, ja, gør det der. Altså der er vi noget der minder om hinanden. Altså jamen det er jo leverpostej om det er fransk fløde eller om det er grovhakket eller det ved jeg ikke, men det er ligesom alt sammen leverpostej.